Der var engang en by, der hed Varda. Sådan leger de i Viby skolens SFO, hvor farveblyanter og iPad er erstattet med svær og skjold. I denne uge er der nemlig slåskamp på skoleskemaet, når 250 elever spiller rollespil. Jeg synes, at det er sjovt og spændende, fordi der er så mange historier, og at man for en gang skyld må slå hinanden. Man kan slås imod en masse andre, som man ikke har mødt før, eller måske ikke går i klasse med. Au! Min hånd! Det er ikke kun for sjov, at pædagogerne lader børnene slås. Rollespillet kan nemlig også give børnene nye kompetencer. Det at slås, det giver dem både, de får øvet smidighed, og de får øvet balance, men det giver også noget rigtig meget socialt. De er en del af et kæmpe fællesskab her i Varde, og de får relationer på kryds og tværs. Børnene går i 0. til og med 4. klasse, og alle er med. I kan se, skyggekrænet lige er kommet, og vi er i gang med at kæmpe imod. Det er rigtig sjovt at spille rollespil. Jeg synes, det er rigtig sejt, og man kan lære en masse ting. Skolelederen Henrik Kallestrup var med på krigsmarken. Han har givet tilladelse til at bytte bøger ud med leg. Du ser nogle børn, der har fri. Jeg ser sådan set nogle børn, der har undervisning på en anden måde, og som er i læring på rigtig mange måder. Det er okay, at man lige dør en omgang, og så kan man gå op på kirkegården og komme tilbage. Men det er også det at lære andres grænser og få empati for andre, når man kæmper. Efter 5 dage med kølleslag, begravelser og genopstandelser, kan 11'er, årgård og krigere nu holde weekend med ny viden om egne grænser. Man skal ikke være bange for, at man får et slag eller to. Hvis de nu begynder på noget andet, for eksempel at slå hårdt og tyre og sådan noget, og sige grimme ord, så skal man sige, stop, jeg vil ikke kæmpe imod dig mere.